Det var alt lige fra, at jeg havde pigebryster, at jeg havde mandebryster, bitch tits, til at de faktisk begyndte at gå hen og tage på mig. Det var den mest modbydelige følelse i hele verden. Det endte med, at jeg til sidst tog et bælte og spændte det rundt om brystet og tog tre trøjer på udover, sådan, så man ikke lod mærke til det. Jeg har ikke kunne gøre nogle af de aktiviteter, hvor man tager trøjen af. Min ekskæreste, hun ville rigtig gerne på stranden, og det endte med, at jeg lå på stranden med håndklæder over mig. På selve operationsdagen, der var det en meget mærkelig følelse lige fra da jeg vågnede. Fordi at jeg vidste, at det her det er den sidste dag, hvor jeg kommer til at have den her tilstand, og så vil mit liv være, som det bør være. Så det var lidt ligesom at være i en drøm. Den største forskel på mig nu, og så for et eller to år siden, det er, at jeg ikke har det dårligt med mig selv længere. Jeg har også haft gange, hvor jeg tænkte, at jeg var nok den eneste i verden, men alle folk, de har jo deres egne ømme punkter, så man er aldrig alene om noget. Der er 1000 folk i verden, der har den her tilstand. Det er bare ikke alle, der gider at tale om det.